Hvad så, YouTube? Vi skal tilbage med afsnit 2. Hvad så? Starten, den er stadig i gang med at uploade. Så når vi kan filme den her, så uploader vi færdig, og så begynder vi at uploade. Vi har bare uploadet 2 videoer. Gammel tid med mig, hvor jeg pendte til Katarina. Og så bare sådan en egen ja, vi begynder at Minecraft nu. Goddag! Alright. Yes. Alec, hvad hedder det nu? Kan du høre min stemme ordentligt? Ja, lige nu kan jeg høre den ordentligt. Okay, jeg rykker sådan lidt mere frem til computeren. Ja. Det er fordi, da du sad lidt længere væk fra den, så kunne jeg høre, var det ekko, og så... Ja, jeg sidder tæt på nu. Det er fordi, at det der klip, hvis I ser... Men det er ikke værd, at du måske skulle have et headset en dag, eller et eller andet. Ja, jeg har faktisk ikke, jeg glemte bare med at tage herover. Men det er så sjovt, det der. Victor, du skal skrive YouTube ned i chatten. Hvad? Det der game med Katarina, hvor jeg sådan siger, jeg er fra Pensa. Det er fordi, at jeg havde klippet, jeg havde set klippet før vi lagde det ind. Og den der bror der, jeg er ikke level 30, jeg er kommet level 10, og så jeg har sådan Katarina på min rigtig game, og så kan jeg tænke, at jeg køber bare lige hende og et skin til hende. Og så tager jeg sgu på ramme game, og så flytter den til. Ja. Men det er det der høje sted her. Hvis du prøver 18 år og vinder det der på video, så vil jeg bare sige, at jeg spiller ikke igennem mere. Men hvad hedder du nu ind på LOL nu, Daniel, hvor du er level 30? Jeg spiller ikke på EU Nordic West, EU Nordic East, og så hedder jeg Skildpadder Tommy. Hvad var det nu, du hed? Skildpadder Tommy? Nå, Len, eller hvad? Ja. Jeg kaster snart lidt lort ned på jer. Hvad sker der? Nej! Jeg er på vej op i deres sted. Der skal griefers. Kig ned derinde. Det er godt nok det grimmeste hus, jeg nogensinde har set. Jeg tror, det er griefet. Jeg tror, det er smukt. Det er smukt hus. Daniel, du er inde i mig. Vi bor her. Der er kister. Nej, det tror jeg ikke. Ja! Okay, vi skal først have stoppet vandet, og så begynder vi at bruge. Der er noget i dem. Fedt, jeg lander i vand. Bare tilbage. Der er noget i dem, men det er ikke noget godt. Frække æderkopper. Så vi er rigtig frække. Ved du hvad, jeg har lyst til at hoppe ned. Der kommer mange skeletter. Så kaster jeg også. Kom herover og vær med til at hoppe ned i søen hernede. Nej, fordi det er meningen, vi skal stoppe den. Daniel, kom herover. Vi skal stoppe den. Stop hvad? Stop alt vand, så vi kan bo her. Skal vi bo? Skal vi bo her? Nej, vi hopper ned nu. Her, Daniel, hernede, Daniel, herovre. Det er bedst at hoppe ned herovre, hvor jeg står. Der er en sø lige der. Okay, du hopper først. Ja, så kig på mig. Ja. Okay. Nej! Der var ikke dyb nok. Shit. Det. Du behøver ikke sige noget, jeg er lige herovre. Det er ikke mig, når det er nede op. Du tager en til XP. Du tror også lige nogle af hans ting. Jeg troede, den var dyb nok. Min ting. Ting. De ting, jeg gav dig. Ja, faktisk. Er der nogen af jer, der har pile? Fordi jeg vil virkelig gerne have nogen. Jeg har slet ikke. Hvor skal vi bo? Altså, vi skal langt væk fra spawn, og det er faktisk den her. Jeg kaster pil. De ligger i vand. Find dem. Ja, hvor mange er der? 1? 2. Oh my god. Heller, I ved godt væk fra spawn, det er den her vej. Ja, er Marius med i spil? Nej. Det er så sige.
Vi skal den her vej. Nej, For- Alec, jeg tror, vi skulle den her vej. Og den her var der viser den. Så nu er jeg 400 blok væk. Så den her vej. Som i dit svin. Jeg skal bare lige sige... Hallo, Okay. vi skal da have ly for natten. Ja. Vi skal også ned i et lille hul. Vi skal have middel til sted. Kom hen til mig, jeg er på rette vej. Sådan jeg overlever. Jeg overlever med at komme ned i et lille hul. Kom. Ind ved et træ. Vi er på rette vej. Nej. Hold kæft. Ved I hvad? Jeg skal lige sige... Dan, du står ikke stille, vel? Nej, godt. Hey, nu Dan, bliver vi morgen. film lige her. Film lige, så du kan se din mand forfra. Ikke? Det gør det. For Ja, jeg kan søren! se min mand Åh, for. Der er 3 skeletter. vi bliver nødt til at grave os ned i jorden. No! Okay, det kan du se foran dig nu. Jeg kan se dig lige nu. Kun dig forfra. Altså, ja, du kigger foran, altså... Jeg kigger på dig lige nu, og jeg gider ikke til at tage noget F5 eller noget. Altså ikke... Jo, men det var det, jeg mente. Okay, nu kan jeg se. Er det det her ved? Ja. Eller er det det? Nej, det er den anden. Det er den anden. Den her? Ja, det skal bare lige siges. Det kan godt være, at Alexander ikke er med i de fleste af dem. Ham her. Der. Ja. Der er lige skudt af en pil. Det kan være, at det er kun mig, Dan. Ja, men det kan jo være, at han er med. Det er fordi, at Victor og Daniel. Ja. vi laver også nu, men alle kan kommer med i de fleste, han kan. Ja. Ja, nu er det som morgen, så vi behøver ikke noget læge. Bruno, hvad er det for en bivlyd? Det er fordi, I sidder så tæt på hinanden. Kan du rykke dig lidt væk, Daniel? Eller et eller andet? Ja, jeg har rykket væk nu. Da-di-da. Hvorfor bliver jeg dig så? Eller kom herhen af, hvor jeg er. Jeg har koordinater. Ja, men alle... Hvad hvis ingen af os ved, hvor du er? Så bare TP mig. Nå, jeg er TP. Vi skal lade være med det der. Du laver... Det er dig, der gør et eller andet, og så... Nej, det er ej. Jeg kan slet ikke høre det. Det er kun Hvor dig, der Dan. creeper, der sprang lige, det hvor jeg kom. Ja, men kom den her vej. Ja, jeg går med Alec. TP mig ved. Og det der skal du i hvert fald ikke gøre, Victor. Why not? Ja. Alec, Ikke dræb den. Alec, lad være med at ånde ind på din mikrofon, det giver mærkelige lyde. Det er noget sådan. Vi skal lige have noget træ. Synes ikke, vi skal bruge midt ude på vandet, så bygger vi... Jeg har noget træ. Så bygger vi en båd. Jeg lægger med at lave en båd og sådan lidt. Ja, Sådan lidt. Fuck min båd. Om det er helt vildt. Hvis I finder en gris, så skal Jeg kan ikke lave træ. Det bliver bare så normalt. Oh my god. Jamen, han må have styr på sin... Er det ikke kameramanden, der skal gøre sådan noget her bare? Det er vildt mærkeligt. Jeg kan ikke lave crafting bench. Det kan jeg heller ikke. Det har der et eller andet gav med serveren lige nu. Det skulle da nemt. Hvad? Ja. Nå, vi kan ikke få os et crafting bench. Vi må svømme hele vejen. Eller vi kan da bare spille ind på en anden server. Ja, det var en god idé. Yeah. Går vi ind på Nova, eller Skyblock? Jeg ved det godt, jeg kender en god en. Skywall. Jeg kender en god en. Hvad hedder den? Jeg sender IP'en til jer. Nej, bare sig, hvad handler den om? Den handler om den er vildt god. Okay, sender du ind på Skype? Ja. Crazy. Det her, det er den ene, og jeg har også en anden en, der er rigtig, rigtig god. Skal bare lige... PvP, den er rigtig god. Jeg skal bare lige sige, I skal ikke se vores Ninecat-video. Den er forfærdelig dårlig. Vi er til land. Klam lyd. Og den her, det er også en god en. Hvad fanden? 2 server. Hvad for en går vi først den på? Vi går ind på den der minevers... Minders. Den er god. UMG skulle jeg lige så sige. Trykker centralt V, og så kommer man. Oh my god, så har man den. Nu kæft mig til. Og det er dejligt. Fuck, der er mange ind om natten. Og hvad fanden er det for noget, jeg har?
Okay, Det der er skal bare survival lige- games, der er factions, der er creative. Der Det skal bare lige siges, at vi spiller om natten lige nu, ikke? Så godt være, at vi lyder lidt survival trætte. games. Vi går ind i survival games, den blå herovre. Er I klar? Er I klar? Er I klar? Nej, vent, Alex. Vent. Det er Alex. Lol, ind på Mindverse. Nå, jeg er inde der. Goddag. Er din bukser på? Hvad er det for et klamt hoved, jeg har? Yeah. Men hvorfor laver vi ikke bare en LAN-verden? Jo, fuck. Alex, du er creator. Mig vil vi kan ikke. Okay. Jeg fanger. Hvis det var ånds... Ja, det er bare lidt åndsvægt. Og skal det ikke være hardcore? Oh, fuck. Hvornår fanden startede den? Skal det ikke være hardcore? Vi skal slutte nu. Sorry. Den er gået over tiden, Alex. Ja. Kom ind på serveren lige, vi siger lige farvel. Ja. Det går Ej, virkelig hurtigt. hvor lang tid er det gået? Vi glemte at sætte timer til... Der er gået 11 minutter. Alex er vild. Farvel! Jeg troede lige... Nej, vent, jeg skal lige få sige farvel. Jeg glemte, du siger farvel først. Farvel! Jamen, jeg vil lige Alex. Sig lige farvel, Daniel, så siger jeg farvel bagefter. Farvel. Min tur. Film på mig. Film på mig. Filmer du? Det filmer du på mig. Ja, Farvel. gør! YouTube.